rundt her, og nede langs med det hegn her, et stykke nede, hvor hegnet slår et knæk, der ligger der to dyr. Det ene, det er et lille bitte dyr med helt rød sommerpels stadigvæk, selvom vi er i november måned. Det er et dyr, vi faktisk flere har i konsortiet har snakket om, at det skulle vi have skudt væk. Så nu må jeg prøve at spørge ned her. Vinden den kommer her fra venstre mod højre. Nu prøver jeg at se, om det kan lade sig gøre både med kamera og det hele her. Så nu slukker jeg lige kameraet, og så lister jeg derned. Det lille lam der, det tog kuglen godt sat ud til, og jeg er sikker på, at den ligger for endt lige over på den anden side af hegnet, eller inde i hegnet. Den sprang i hvert fald ind i det levende hegn hernede, så nu går jeg lige ned og ser, om jeg kan se, at det ligger hernede. Søg godt. Dygtige! Det var godt! Dygtige! Det var godt, Indie! Dygtige! Det var godt. Her var det lille, meget, meget lille dyr. Og det var det med et sådan sjovt, foldet øre her. Skal jeg lige prøve at se. Er det? Stop, Indie. Hvor har vi ikke engang tålet henne? Udgangen har vi i hvert fald. Den kan vi tydeligt se der, så indgangshullet sidder også fint. Den må være. Ja, der er lidt blod der.